velkommen til den her episode. I dag skal vi lave 7 Second Chance med en pige fra min klasse. Hvad hedder du? Sarah. Hvor mange år? 9. Kæft, men jeg er 8. Vi har en egen gruppe i dag. Der sidder også to herovre. I kan lige sige hej. Hej. Yes. Men i dag skal vi lave 7 Second Chance, og vi har nogle discipliner. Så lad os komme i gang. Ikke nu. Ja, jeg skal lige se. Og vi gider ikke at have nogen dislike. Nej. Helt formuleringer. Nu skal vi se her. Ja. Tidtagning. Stop. Du går. Første disciplin. Vi har gemt en diamant lige herovre i et hjørne. Så der skal hun løbe hen og hente og tilbage på bordet på 7 sekunder. 3, 2, 1. Nu! Nu har vi en til disciplin. Rør alle knapper på den her controller. 3. Du skal trykke start der. 1. 3. 2. 1. Nu. Færdig. To point til mig. To point til mig. Nu skal jeg trumpe alle dem der og sige hej Emil. Okay? Ja. 3. Du må kun have 1. Godt. 3. 3. Hun skal tromme på en tromme herovre. På alle og sige hej og så mit navn. 3. 2. I skal tie stille. 3. 2. 1. Nu! Hej Emil. Trykker du på alle? Ja. Så skal jeg sige 5 flade flødebolle på et fladt flødebolle på 7 sekunder. Oh my god! Ja. Okay. Men jeg skal sige det 2 gange. Nej! Sådan der. 2-1 til mig. Så skal vi se, om det står lige. Jeg har skulle ind til disciplin. Hvad laver du? 3. Okay, du skal tage tidtagning. 3. 2. 3. 2. 3, 2, 1, nu. 5 flader flødebolle på en flat flødebolle for. 5 flader flødebolle på en flat flødebolle for. Oj! Det der havde jeg ikke regnet med. Men yes, hårdring. Ikke flere ting. Har vi overhovedet en til disciplin? Håber I får en dårlig dag, har I? Ej, håber I nød den her video. Smid endelig et like, hvis I kunne lide den. Og ja, vi vil lave flere med mine klassekammerater. I har også en den her Emil og Victor's bottle flip video. Den er også god. Hop ind og se den. Men håber I nåede den her video. Smid endelig et like og abonner på til mig. Det vil jeg være rigtig taknemmelig for. Hej hej. Bye. Bye. Bye.